Man skal have fat i borgerne, få dem til at handle lokalt, men man skal selvfølgelig også have fat i erhvervslivet og trække på det, man kan, sådan at man laver nogle aktiviteter her på torvet, ligesom i dag, hvor det er torvedag. At man opfordrer folk til at handle lokalt i det hele taget. Ikke kun de private borgere, men også det erhvervsliv, der er i byen og i kommunen. Det er jo rigtig kedeligt, hvis bylivet dør, fordi butikkerne lukker. Kan du forklare kort, hvad du selv gør? Ja, jeg handler lokalt, så vidt muligt. Og det er jo et aktivt valg, jeg træffer, at jeg prøver at handle ind her, i stedet for at handle ind i Bilka for eksempel, eller køre i Rosengårdscenter. Så jeg forsøger at få de dagligvarer og det tøj, jeg og familien skal bruge, det forsøger jeg at finde i Ringe eller inden for kommunegrænsen. Og kan det godt lade sig gøre? Der er også nogen, der siger, at det koster det mere, gør det ikke det, end i forhold til at købe det over nettet? Eller? Nej, jeg synes ikke, det koster mere. Det er ikke det, jeg oplever. Det kan godt måske tage lidt mere tid, men det er et aktivt valg, og tit tror jeg mere, det er det, det handler om, at man lige tænker sig om en ekstra gang og siger, okay, jeg vil gerne støtte det erhvervsliv, der er her i byen og her i kommunen, i stedet for, at man kører til Rosengårdscenteret eller Odense.